Du ser bare nemlig, du ser godt ud her. Jeg ser også lidt lav ud. Nå, vloggen. Hjertelig velkommen til. We are fucking back. Der er lidt totter på kanalen her. Dejligt, vi lige var i bad. Men i dag er det tid til mit fyrværkeri 2023-2024. Shit, årene de skulle være gå fremad endnu. Jeg tror, at første år lavede sådan en her, det var måske noget 18-19. Det var nok også senere det faktisk. Nej, tidligere end det. Det er jo så godt, at vi var helt tilbage i noget 16-17 faktisk. Jeg kan ikke nå den stil i hvert fald. Men tilbage her, alt mit brud her. Kan lige få et lille hyggeoverblik her. Flest batterier. Der er lidt fra Bilka og Harald Nyborg. Kan vi lige se her, lige drikkevarer, vi skal have med her. Der er lige næsten en hel kasse øl. To kasser, tre kasser benzin er der faktisk. Og så har vi til de helt gode drinks hernede. Det bliver så lækkert. Men ja, nu er det jo godt nok længe siden, man har rodet ud i sådan en video her. Så lad os egentlig bare starte fra en ende af, tænker jeg. Åh, nu zoomer vi ind og muligt. Hvis vi starter med det, med de små ting her, så har jeg købt et Supreme sortiment. Oj. Der er nogle fontæner her, de eneste fontæner jeg har. 30 gange krudt i den her. Ikke så meget at sige i den, hvad hedder den? Supreme 3 hedder den. Supreme 8 her med 69 gram krudt i, kan det passe? Og den her med 46 gram krudt i, som hedder Supreme 4. Jeg ved sgu ikke lige, hvor meget fontæner har min interesse, men Supreme sortiment 275 kroner, tager vi sgu. Og så lad os bare komme i gang med bomberørene. Nu når vi snakker om Supreme sortiment, så hører der de to bomberør med. Ja, 5 skuds bomberør, som man kender dem, og 35 gram krudt i. Jeg ved ikke, om der er forskel på effekterne faktisk, men ja, de plejer at være rimelig okay. Så var jeg lige i Bilka i dag, og der havde de simpelthen bomberør til 12,5 kroner, og i de her, der er lidt færre gram krudt i, 28 gram krudt, som I kan se der, har jeg 10 stykker af. Det er så kun 4 skuds bomberør, kan jeg se. Nå, så er det derfor, at de er så billige. Spændende, 4 skuds bomberør, det er faktisk første gang, jeg nogensinde har set det, men det er fint. Men det er sgu meget fint. 10 stykker til 125 kroner. Så har vi 2x6 af de her Romantic bomberør. Dem kender man. 6 stykker for 100 kroner, og i de her, der er, lad os finde en, hvor vi kan se det her, 35 gram krudt i. Jeg ved ikke, om det er sådan for dem alle sammen. Det tror jeg, det er. Der er i hvert fald 35 gram krudt i. Der er sikkert også noget forskel på effekterne. Det har jeg ikke lige gået i dybden med, men det er altid dejligt med et bomberør, og 6 stykker 100 kroner, det kan man ikke bokse over. Så skulle vi også have et par raketter, og nu stiller jeg lige jer her, så er lidt irriterende at filme. Men vi skulle i hvert fald have nogle raketter. De eneste raketter, jeg har i år, det er simpelthen en god gamle, som egentlig, hvad hedder de, Himmelbjerg. Det er lige dem, vi har købt indtil videre. Der er 10 stykker. De har simpelthen fået sådan et sort papir ud over deres, udover, hvad fanden hedder det, kuglen. Ja, noget mærkeligt noget. I de her raketter, der er omkring 23 gram krudt i hver. Så det er fine raketter, man kender dem. Jeg ved ikke, om de er lige så gode, som de har været alle de andre år. Men det er fint, 110 kroner. Så lad os egentlig bare komme i gang med batterierne. I kan se, der er en del. Så lad os bare starte fra en ende af. Ja, fra Supreme sortimentet, der har vi den her, der hedder Supreme 1. Og det er noget, jeg ved ikke, om det er det mindste batteri. Der er 12 skud og lige knap 80 gram krudt. Det er ikke de vildeste batterier, men igen til 275 kroner. Der kan man sgu ikke rigtig brokse, det synes jeg ikke, nej. Så hvis vi går til Supreme 5 her, 16 skud, 107 gram krudt. Ja, heller ikke så meget at sige der. Og så har vi Supreme 6 her med 20 skud og 134 gram krudt. Det er rigtig lækkert, dem glæder mig til at få skudt af. Lidt hyggebatterier inden klokken 12. Så kører vi faktisk herover til, til lidt mere af de små ting. Yellow Power, dem har vi 3 stykker af. Det er egentlig fordi, at derude i Harald Nyborg første gang, der havde de hverken Nautic batterier, Dramatic batterier, Red Power batterier, de havde ingenting. Så jeg tænkte, lad os nu sige, at de ikke får noget tilbage, så køber jeg bare nogle Yellow Power, så vi har nogle små batterier at fyre af i løbet af aftenen. Så dem er købt 3 stykker af. I de her, der er 20 skud og 136 kroner i. Så har vi et Firecard Red Power. 49 skud, mine damer og herrer. En klassiker. Ja, til 150 kroner. Der kan man vist ikke rigtig brokke sig her. Lækker Vingtus batteri. 362 kroner krudt. Og så skulle vi have 3 stykker af de her Dramatic batterier. Til 60 kroner her, der kan man virkelig ikke brokke sig. Dramatic, man kender det. Nok det billigste batteri på hele markedet, og klasse batteri til prisen. Altså, jeg har ikke en finger at sætte på det her. Det går hurtigt, der er en masse brag. Vingelskudsbatterier, måske ikke de fedeste effekter, men fuck det, de skaber sgu stadig en fest. 187 gram krudt, som der plejer at være. Heller ikke rigtig så meget at sige til det. Så 3 stykker af dem. Super lækker. Så hvis vi lige går en gang til højre her, så har vi simpelthen batteri, jeg aldrig har prøvet før. Det her, det koster 170 kroner, tror jeg. Rimelig sikker på, at det var det i hvert fald. 35 skud. Ingen af dem blev vinkelskudsbatteri, eller hvad fanden det er. Det står der måske noget op. Men ja, 170 kroner, 35 skud, 242 gram krudt. Jeg ved ikke, om det er godt til pris med, hvad der er. Nu tænker jeg, nu prøver jeg det igen. Jeg købte det med de der Yellow Power, fordi der ikke var nogen Dramatic batterier i første omgang. Det var derude, så jeg nu køber bare et eller andet, og så er det det, vi går med. Så har jeg 2 stykker af de her Metallic 61 skuds batterier. Faktisk aldrig prøvet dem før.
Så jeg glæder mig til at se, hvad de kan. Forestil mig, at der er noget med noget smæk på. Jeg tror, jeg har set dem på YouTube for noget tid siden, men aldrig prøvet dem. 350 gram krudt eller sådan noget. 354 gram krudt. 61 skud. Hvad kan man sige til det? Jeg glæder mig til at prøve det. Jeg har to af dem. Og sidst, men ikke mindst, den største klassiker af dem alle sammen. Det bedste batteri på hele markedet til prisen. 1 kilo krudt, mine damer og herrer. Hypnotic batteri, vi kender det. 71 skud, 1 kilo krudt. Ja, en klassiker. Der er sgu ikke så meget at sige det, så meget at sætte en finger på. Lige knap 1 kilo krudt. 250 kroner, klasse batteri til prisen. Så det her, det er alt mit krudt. Nu har lige fået sablet op på en lidt mærkelig måde, men ja, alt mit krudt her. Yellow Power gemmer sig derovre. Så mine damer og herrer, det er simpelthen alt mit krudt for i år. Indtil videre. Jeg kan nok gå ud og købe noget mere i morgen, men det får I simpelthen ikke at se. Hvis jeg kunne forestille mig, at jeg købte noget mere, så var der nogle flere batterier. Nogle eventuelt lidt mindre batterier eller noget. Jeg ved det ikke endnu. Jeg ser, hvad de har i morgen, og så køber jeg det. Og i dag er det 29. Så det vil sige, at om 2 dage, der er det simpelthen nytårsaften. Vi glæder os rigtig meget. Vi skal til Bastian. Vi skal med hygge. Min kæreste kommer. Drengene kommer. Det bliver super hyggeligt. Der kommer selvfølgelig også en nytårsvlog. Det skal jeg glæde super meget til. Og ellers, så vil jeg egentlig bare takke af for nu. Gå ned, like, subscribe, I ved det. Og ellers, så ses vi bare næste gang.